Hej, mit navn er Katarina. Jeg kommer fra Brande og har gået på gymnasie i Aabenraa på dansk-tysk gymnasie. Jeg har studeret i Tyskland og er nu kommet tilbage. Min bachelor var ikke anerkendt i Danmark, så jeg har taget en markedsføringsøkonom her nu og er i gang med at gøre den færdig. Jeg havde været i gang med en uddannelse tidligere og var blevet lidt ked af det og ville gerne lave noget med heste, og det fandt jeg ud af, at jeg kunne i Berlin, så det var derfor, jeg valgte at tage til Tyskland. Ja. Jeg valgte at videreuddanne mig her i Danmark, fordi jeg ønsker at gøre mig selvstændig med min kæreste. Vi har en egen gård, hvor vi gerne vil lave et hestested, og for at kunne gøre det bedst muligt, så ønsker jeg at tage en uddannelse i markedsføring og noget økonomi. Og så tænker jeg også, at det passer rigtig godt sammen med hesteuddannelsen og kun noget inden for det, også hvis jeg ønsker at arbejde inden for et andet område med noget salg og noget markedsføring inden for heste. Udstyr for eksempel, eller foder. Forskellen er SU'en for mig. og så er det faktisk langt mere pædagogisk i Danmark. Der er langt mere hjælp at hente. I Tyskland var jeg i hvert fald forholdsvis alene. Man skal selv finde sin vej igennem det, og der er ikke særlig meget organiseret i forhold til studiegrupper eller sådan Facebook-sider eller noget lignende. Mine fremtidsplaner er, at jeg sammen med min kæreste bygger vores gård op, som vi er på her, og laver et hestested sammen, eventuelt at jeg ved siden af arbejder som foderkonsulent eller inden for noget rideudstyr. Jeg vil nok råde folk til at finde ud af, inden de tager til Tyskland, om uddannelsen er anerkendt i Danmark, eller i hvert fald så studere videre her i Danmark, eventuelt tage noget helt andet eller noget, der matcher, ligesom jeg har gjort det.